Rusland er efter 1. verdenskrig splittet, og borgerligheden er utilfreds med tsardømmet. Derfor opstår den borgerlige revolution, og det russiske samfund begynder at smuldre. Deraf opstår den socialistiske Sovjetunion, som Stalin viderefører efter Lenins død i 1924. Stalin kommer til magten ved en politisk diktatorisk magt, hvor han udmanøvrer sine modstandere ved at skifte holdninger og alliancer undervejs. Planøkonomiske fremstød skulle styres af femårsplanerne. De var tidligere NEP-politiske og blev Stalins agenda. Stalins økonomiske femårsplan gav vækst i det sovjetiske samfund, og hans styre var præget af en meget socialistisk tilgang til økonomien og hvordan man fik vækst. Dette havde stor succes inden for kort tid, men på lang sigt blev det mere og mere ineffektivt. Derudover kunne Stalin bibeholde sin magt på grund af frygt fra folket, grundet den store magt politiet havde i det russiske styre. Stalin udraderede også i den militære elite ved at dræbe en masse højtstående soldater, generaler osv. for selv at være sikker på sit diktatoriske styre. Det tidligere russiske styre stammer fra tsardømmet, som var meget bureaukratisk diktatorisk. Det var her i det mere socialistiske Sovjetunionen udsprang af. Det var dog under Lenin og Stalin endnu mere diktatorisk i den forstand, at det kun var én eller få mennesker, der sad på magten. Tak for i aften.